Vi begynder med begyndelsen, og her er Maabjerg Bioenergi ikke andet end en bar mark i udkanten af Holstebro. Det er jo ikke en plan grund, vi overtager, så der er lige lidt jordarbejde, der skal laves inden her. Det skulle vi jo gerne være klar med her i løbet af august måned. Området bliver stadig planeret, mens det første byggeri så småt er begyndt. De 6 gastanke er hjertet i anlægget, og de bliver bygget oppefra og ned. Man starter med at bygge den øverste ring, man ligesom kan se deroppe. Herfra bliver taget monteret, og så bliver tanken simpelthen stykvist hejst op. Vinteren og det kolde vejr har lagt en dæmper på aktiviteterne på byggepladsen. Det er jo godt nok en skidt start, vi har fået, men hvis det får ind efter jul, så skal vi nok overleve. De første elementer til administrationsbygningen kommer på plads. Godt nok nogle kraftige nogen, dem her. Og 5 ud af de 6 gastanke er nu nået op i fuld højde. Næste skridt er at få dem isoleret, hvorefter de skal beklædes med det sidste lag stål. Hovedbygningen, som skal huse administrationen og de store haller, hvor gylden bliver læsset af, begynder at tage form. Folkene på Maabjerg Bioenergi er parate til at installere biogasanlæggets højeste del. En 95 meter høj skorsten skal boltes fast til fundamentet lige netop her. Skorstenen ankommer til byggepladsen i 4 dele. Denne del er mere end 30 meter lang. Efter 2 dages hårdt arbejde har Maabjerg Bioenergi nu fået et nyt og meget synligt vartegn. Folkene på Maabjerg Bioenergi arbejder på højtryk for at installere det meget komplekse rørsystem, der skal transportere gylle, slam og så selvfølgelig biogassen. I hovedbygningen er et hold ved at få placeret 2 meget store og meget tunge biogasmotorer. Motorerne skal til sin tid udnytte biogassen til at producere både varme og elektricitet. I administrationsbygningen kigger arkitekten de sidste tilretninger efter i sømmene, og bygningen er nu parat til at blive taget i brug. Maabjerg Bioenergi har investeret i 4 helt nyudviklede tankbiler. I løbet af de næste måneder skal tankbilerne hente gylle hos en del af de omkringliggende gårde. Gyllen bliver pumpet i tankene på Maabjerg Bioenergi. Her bliver gyllen basisingrediens i produktionen af biogas. Efter mere end 2 års byggeri er verdens største biogasanlæg af sin art klar til at gå i produktion.